komm. Thank you.
Jeg regner med at gå rundt indtil videre. Og du går hurtigt? Det gør jeg. I burde næsten kunne se mig. Jeg er i knap 300 meter lige over Faxe. Jeg kalder lige, hvis jeg får brug for at lave en lang finale i stedet. Ja, vi kan
til os. Intet problem. Hvad lige med tanken frem? Ja, okay, jeg kommer ned og lader mig til hangar, så tager vi start. Kommer, hvis du lige vil vente et eller andet. Jeg kommer hjem til bare hos Julen.